Det amerikanske samfund ligger meget op ad den velfærdsstat, som vi har herhjemme, hvor staten spiller en relativt stor rolle, og for mange af os en uundværlig rolle i vores hverdag. Det amerikanske samfund ligger tæt op ad den residuale velfærdsmodel, hvor staten spiller en minimal rolle, altså kun træder ind, når det er virkelig nødvendigt. Og det her det medfører, at der er rigtig mange i USA, som lever i fattigdom. Og i den her opgave der vil jeg undersøge, om staten spiller en stor rolle i de fattige situation, og om vi ikke har en forpligtelse over for disse mennesker. Jeg har en problemformulering, der hedder, hvilke forpligtelser og rettigheder gælder imellem stat og individ i USA i forhold til fattigdomsgrænser. Og den her problemformulering bliver besvaret med nogle problemstillinger, som jeg kommer ind på senere. Af metoder, der har vi af de engelskfaglige metoder brugt analyse af forskellige artikler, og det har vi valgt for ligesom at analysere de her artikler med appelformer, og så har vi også analyseret artiklernes form af mediers synspunkter. Og de samfundsfaglige metoder, de bliver brugt i form af undersøgelser og statistikker, og vi har en kvantitativ undersøgelse i form af statistikker og tabeller af fattigdom i USA, og så har vi valgt at inddrage viden om velfærdsmodeller, og hvad det her betyder for fattigdomsgrænsen. Okay. Hvilket fattigdomsgrænser er gældende i USA? Fattigdomsgrænsen defineres af den amerikanske stat, og det er altså ikke et specifikt tal, fordi det bliver skiftet fra år til år. Den er specifik alt efter hvor mange mennesker, der bor i husstand og deres alder. Og skal vi sige fattigdomsgrænsen, poverty threshold, som er fra 1960'erne. Og så kan man sige, at fattigdomsgrænsen den redefineres hvert år. Ved en person, der er det $12.071 om året. Og for 2 personer, der er det $15.379 om året. Og for en normal kernefamilie med 2 voksne og 2 børn, der er det $24.008 om året. Og i 2004, der levede 17% af USA's befolkning i fattigdom. Og man kan ligesom sige, at fattigdomsgrænsen i USA er specifik fra år til år, og bliver defineret ud fra forskellige aspekter. Og derfor kan fattigdomsgrænsen ikke bestemmes som et specifikt tal. Altså den her problemstilling, der har vi brugt samfundsfaglig metode i form af kvantitativ undersøgelse. Og vores anden problemstilling, den hedder, hvilken diskussion er det i USA om de fattige situation og statens rolle heri? Og der har vi en artikel, der hedder America's Middle Class Meltdown, 5th of US Adults Live in or Near to Poverty. Og den her artikel, den gør brug af alle appelformerne, men især ethos og pathos kommer til udtryk i artiklen. Og et citat fra artiklen hedder, The old American dream was to own a home or 2 cars. The new American dream is to have a job. Her er det her citat, der kommer pathos virkelig til udtryk i det, at det handler mere om overlevelse nu, end det gjorde for før. Før der handlede det bare om at have så meget som muligt, og virkelig leve i luksus, hvorimod det nu bare handler om at have et arbejde og have råd til at kunne leve. Og så har vi en anden artikel, der hedder The Debatable Premise Underlying Paul Ryan's Anti-Poverty Plan. Og den gør ligeledes brug af alle appelformerne, men igen, der kommer ethos og pathos mest til udtryk. Og så kan man sige, ethos i den her artikel kommer især til udtryk, fordi de har valgt at inddrage en hel masse forskellige eksperter, som ligesom gør den her artikel en del troværdig. Og så kan man sige, at appelformen pathos bruges til at række ud til befolkningen og staten, og ligesom opnå den her medlidenhed med de fattige. Og det bliver der brugt en del af i begge artikler. Og ja, som jeg lige sagde, så bliver appelformen ethos, den bliver brugt til ligesom at bekræfte afsenderens troværdighed, og dermed få artiklerne til at fremstå en del mere troværdige, i det at største del af udtalelserne kommer fra eksperter på området. Man kan sige, at begge artikler, de har samme holdning omkring de fattige situation, og hvordan den skal forbedres, og begge artikler mener ligesom, at staten også har en relativt væsentlig stor rolle i de fattige situation. Man kan sige, at der er ingen tvivl om, at de fattige står i en meget slem situation, og at statens rolle i de fattiges liv er relativt stor.
Ja, og man kan sige, at brugen af appelform, især patos, på det her punkt, det underbygger det der ved, at artiklerne prøver at opbygge medlidenhed til de fattige. Ja, i den der problemstilling, der har vi brugt engelskfaglig metode i form af analyse af artiklerne. Og så har vi vores sidste problemstilling. Hvordan kan den residuelle velfærdsmodel bedømmes i forhold til andre velfærdsmodeller, når det kommer til fattigdomsgrænser? Og der har artiklen The Debatable Premise Underlying Paul Ryan's Anti-Poverty Plan. De har forskellige holdninger til løsningen på fattigdom i USA, hvoraf at food stamps er en god løsning ifølge eksperter for social welfare. Og altså hele meningen med food stamps, det er, at de får de her stamps, som ligesom gør det muligt for dem at stadig få mad og dagligvarer og sådan noget, hvorimod de så har lidt flere penge til nogle andre ting i den anden ende. Og så er der et citat fra artiklen, der hedder Having Republicans talk about early child care or post-secondary education and talk about government as a part of the solution and work supports, to me that is a step in the right direction. Og der er der igen det her med, at staten ligesom har en relativt stor rolle i det fattiges liv, og vi bevæger os hen imod i den rigtige retning. Og man kan også samtidig sige, at samfundet ligesom har en stor del af ansvaret, når det kommer til de fattige befolkninger og fattigdomsgrænsen, fordi samfundet er med til at kunne gøre en væsentlig stor forskel, hvis de bare er skrevet ind og vil hjælpe de fattige. Og man kan sige, altså der er langt til den residuelle velfærdsmodel, hvor markedet ligesom er stort, og staten kun drager ind i nødsituationer, hvorimod vi jo i Danmark her har den universelle velfærdsmodel. Og man kan sige, at det vil måske være en løsning på fattigdom i USA også, eftersom at der er større sikkerhedsnet og en stor stat, ligesom det vi har her i Danmark. Men altså ja, Donald Trump bliver inddraget i den her artikel, og han står på den anden side, at han ønsker mindre velfærd. Det vil sige, at han går ind for den residuelle velfærdsmodel. Og han vil dermed trække USA i en mere liberal retning. Og ja, mere mod den her, som sagt, residuelle velfærdsmodel. Og man kan sige, at det store marked og den lille stat, det danner det her store skel til de fattige, og derfor gør det svært at komme ud af fattigdommen. The debatable premise underlying Paul Ryan's Anti-Poverty Plan mener gennemgående, at staten er en stor del af en mindre del fattige i USA, og Donald Trump han vil ligesom skære ned og helt eliminere de her food stamps og trække USA i en mere liberal retning. Og der kan man sige, at det er ikke skide godt. En bedre løsning ville være at få en mere universel velfærdsmodel, for ligesom at staten den har lidt mere at skulle have sagt. Og i den her problemstilling, der har vi brugt samfundsfaglig viden og kvantitativ undersøgelse. Hvis man skulle perspektivere opgaven til noget, så kunne man perspektivere opgaven til mediefag, og for eksempel finde en dokumentar, som handler om de fattiges liv, og lave en filmanalyse på baggrund af den her dokumentar. Man kan sige, at ved hjælp af dokumentaren, der kan man sammenligne virkeligheden og mediernes opfattelse af de fattiges liv, og ligesom sammenligne, hvor virkelighedsnært det er. Man kunne også perspektivere opgaven til matematik, og ligesom undersøge fattigdomsgrænsen med matematikfaglige undersøgelser i form af statistiske beregninger. Og her der ville man ligesom kunne lave en statistisk test for at finde ud af, hvordan realiteterne så ud fra matematiske test. Vi selv kunne lave med en bred undersøgelse. Altså selve opgaven set som helhed, der kan vi også perspektivere til vores sidste AT-forløb, som var AT5, hvor vi undersøgte kampen for det gode liv ud fra en social arv. Og her der ville man kunne kigge på, om social arv har noget at gøre med fattigdom i familier og fattigdomsgrænsen. Og man ville ligesom kunne se, om fattigdom bliver nedarvet, og om det der bidrager til, at flere bliver fattige, da den negative sociale arv spiller en stor rolle for, hvor svært det er at komme ud af fattigdom i USA, og derfor også, om fattigdom falder eller stiger. Og vi kan ud fra overstående opgave, engelskfaglig metode samt samfundsfaglig metode, konkludere, at staten har en stor indflydelse på de fattiges liv, og på hvor godt eller skidt de fattige nu engang lever. Staten og deres politiske tiltag, som f.eks. food stamps, spiller en stor rolle for de fattige i USA.
Og de spiller også en stor rolle på, at man kan få en hverdag til at hænge sammen i USA. Og andre ting spiller også ind, som f.eks. velfærdsmodeller. Og Obamacare er også en af de ting, som vil kunne forbedre de fattiges vilkår. Dermed gør, at flere familier ikke lever under fattigdomsgrænsen.